Jamen, så starter vi, og så siger vi velkommen til alle dem, der lytter til os, og velkommen til dig, Christian. Nu må du hjælpe mig med dit efternavn, fordi at jeg kan ikke helt huske dit efternavn helt. Holm. Holm. Kun Holm. Okay. Christian Smedholm, hvis det skal være det hele. Christian Schmidt Holm. Hej. Jamen, skønt, at du vil være med til det her. Det er mega spændende, det her. For en tid siden, en gang i efteråret, så lagde jeg ud et ord om Danmark. Og den hed Den tredje rystelse, og det var faktisk i oktober måned 2024, som jeg kom med det her ord. Og nu tænker vi så, at vi vil samtale lidt om det her, for det var jo et stykke tid siden, men det er stadigvæk højaktuelt, vil jeg mene. Og jeg har fået dig, Christian, til at være med til det her, og det er så taknemmelig til dig over, at du vil være med. Tak for, Og at vi ja, og dem, som kan huske det, fedt, og hvis I ikke kan huske det, så kan I gå ind og høre mig igen, hvad jeg sagde der i oktober omkring Danmark, og at det kom en tredje rystelse. Og jeg vil bare ligesom, der var nogle par stykker, som har spurgt mig, hvad med den tredje rystelse, hvorfor den tredje rystelse? Og der spurgte jeg faktisk Gud bagefter, og nogen spurgte mig, hvorfor? Vidste ikke, hvorfor jeg hørte ordet tredje rystelse. Og det er min bedste bud, og ikke bare et bud, men det er fornemmet, at Gud sagde, at der kommer flere rystelser, og det her er bare en af rækken, og at ja, den første, det var den her tvillingtårnene i USA, og den tid, som kom bagefter, af det, ud af det, og så corona, det var den anden, og nu så sker den her tredje. Og det billede, som jeg så havde fået, der havde jeg fået i august måned, det var det her ord om, at jeg så, jeg og Carsten havde en nadverstund herhjemme, og det var en meget simpel nadverstund, men lige pludselig så jeg tro, hvor det var avner og tro, altså så hvedekorn smides op i luften, og jeg vidste ikke rigtigt, hvad jeg så. Jeg troede, at jeg vidste, men jeg vidste ikke, hvordan det fungerede. Så spurgte jeg Carsten lidt mere indgående, hvordan fungerer det i gamle dage, hvordan man skulle skille avner fra korn. Og så beskrev han det, og det var præcis det, jeg så i min ånd. Øhm, og sidenhen så har jeg så gået ind og fundet flere bibelsteder om det her, i, om de her avner og kornet, og hvordan det faldt tilbage, hvordan vinden tog avnerne, og ligesom det blev det her rystelse i det her tro. Og Danmark er som det her tro, hvor Gud ligesom løfter det, og det separeres avnerne fra vedet. Vil du kommentere på det, Christian? Jamen, det vil jeg gerne. For mig var det et stærkt budskab. Øhm, altså, det er jo Guds skaberværk. Veden og avnerne, de er jo skabt sådan, men veden vokser jo frem for, at der skal være en frugt. Øhm, og det, jeg oplever med det, det er, at Gud, han skiller det, som ikke har værdi, fra det, som har den ægte værdi. Avnerne, de har ikke liv i sig selv, de har ikke spirekraft, de har ikke grokraft, men det har kernen, det har hvedekernen. Øh, og det er det, der jeg oplever, der ligger i det. Og så bliver det her alvorlige spørgsmål, jamen, er jeg en hvedekerne, som Gud kan lægge i jorden, hvor kernen dør, men der vokser et liv frem? Mm. Eller er jeg avner, som ikke er noget værd, som bare bliver smidt til side og bliver brændt? Og for mig bliver det et meget stærkt og alvorligt ord. Og for mig har det gået i tråd med 24, altså for jeg har hørt flere lignende billeder fra himlen af at han skiller og separerer Ja. hos folk. Og jeg har blevet sådan helt, hver gang jeg har fået sådan nogle ord under året, og både noget her som Danmark, men jeg har fået det også fra Europa og fra Skandinavien og fra Sverige og så videre. Det er en tid af separation, og en alvorlig tid, og en rystelsetid. Og vi vil så gerne have vækkelse, og vi vil så gerne have herlighed, vi vil så gerne have det lækre. Og jeg tror, Gud vil sende det, og jeg er helt sikker på, at han vil gøre noget nyt, og jeg har fået også løften om, at Gud vil gøre nyt. Men først dette, ligesom, det kan ikke lade sig gøre, hvis ikke den her periode kommer af helliggørelse. For det er også det, det handler om, en helliggørelse-tid. Og jeg har bare blevet sådan lidt fascineret af Lukas 3 og 16 efter det her.
For jeg søgte om det her med avnerne og hvedet og kasteskoven. Og jeg har jo citeret, jeg ved ikke hvor mange gange, Lukas 3:16, men Johannes sagde, jeg døber jer med vand, men snart kommer en, som har større magt end jeg. Ja, jeg har ikke engang været at løse remmerne på hans sandaler. Jeg vil døbe, men han vil døbe jer med Helligåndens kraft og med ild. Og derefter siger Guds ord, han har kasteskovlen i hånden, klar til at rense kornet for avnerne. Kernerne samler han i sin lade, men avnerne vil han blive brændt i en uslukkelig ild. Og det er altså Jesus, Johannes snakker om. Det er bare hardcore, altså det er bare lige til kernen, lige til sagen. Det er ingen sniksnak ved siden af, altså det er bare, som nu Johannes døber er, det er ligesom sort-hvidt, det er ikke noget midt imellem. Og det er Jesus, som gør det her. Og, og jeg bliver bare sådan i mit sind og mit ånd, for jeg også bare sådan, vi har jo skabt en Jesus, som er sådan en varm, velkommen alle sammen, og bare kom ind alle sammen, og I kan være ligesom I vil, og jeg plejer at sige, lyserød Jesus. Altså, det er bare sødt blødt det hele, og her ser vi en anden side af Jesus, som slet ikke det, vi plejer at vise frem. Det er lidt voldsomt. Jamen, det er som om, at Jesus han siger, at der er noget, jeg er nødt til at fjerne. Jeg er nødt til at fjerne noget. Og for mig, så siger han, jamen, du er nødt til at tage et opgør med noget i dit liv, som faktisk er avner, som står i vejen for, at kernen den kan få den plads, og kernen kan, det der har spirekraften og grograften i sig, det skal have plads til at udfolde sig. Ja. Så der er noget, jeg skal sige nej til, der er noget, jeg skal tage et opgør med. Jamen også det her, som du siger med, at jamen, når det lægges i jorden, og skal spires på ny til næste høst, til næste år, forårs, jamen så dør alt andet undtagen kornet. Og det er det der, det er jo et klassiske budskab om evangeliet, at det er nødt til at dø, det er nødt til at lægges ned i jorden for at spire og dø. Altså først dø, og så kan det spire. Det er jo ikke noget nyt, det er jo the good old news. Men det er som om vi har glemt det. Vi tror, at det kører så godt for os. Så vi går videre i ordet. Ja. Der står det jo så, Danmark holdt fast i Jesus. Se billedet af et træ, og en mand holder fast i stammen, imens det er voldsom storm. Hører det med det samme fra Helligånden. Tyfon over Danmark, politik, kirke, stat, hungersnød. Wow! der kan vi virkelig se, at det er en sådan en voldsom storm, en tyfon, som gør, at man blæser væk, hvis man ikke holder fast sig i stammen. Og jeg så billedet, samtidig som jeg hørte ordet, og det var jo voldsomt det her, hvor det bare, benene var hang ud i luften, simpelthen, og man holdt sig bare fast omkring den her stam, forskellige steder rundt om. Og i mit hoved, så tænkte jeg jo, at jamen, jeg kunne mærke med det samme, jamen det handler om, at holder du fast i Jesus eller ej? Den, der holder sig fast i Jesus, han kan blive i stormen, han kan være der, selvom det er voldsomt også for den person. Men ellers så flyver du afsted. Jeg tænker, at det er et budskab om liv og død. Ja. Fordi den, der hænger vandret ud i luften og klamrer sig til stammen, hvis du giver slip for stammen, så bliver du hævet med, og så bliver du smadret imod det, du ryger ind i på grund af stormen. Stormen smadrer dig simpelthen. Så det bliver et budskab om liv og død. Ja, og det er jo som sagt endnu et billede, som er voldsomt. Ja. Og det er som om Gud bare propper mig med billede på billede, som er voldsomme billeder, og det er voldsomt, som dem, som ser videoen, de kan også se, at jeg er meget berørt af ordet, og det er jo stadigvæk. Det er voldsomt, og vi er nødt til at vågne op, og vi vågner jo op, kan man sige, når tyfonen rammer os, men det kunne være rart, hvis vi så er forberedt, så vi ved, hvad vi skal gøre, når det sker, og når det voldsomme sker i vores liv, om det er både personligt for en, og som folk, så er vi nødt til at jeg føler mig næsten som den her vægter, Ezekiel-vægteren, som bare nødt, hvis du ikke fortæller, hvis du ikke advarer det, så står det på din skulder, så står prisen på dig. Og det er sådan, jeg er næsten at tude, altså. Hvis jeg ikke advarer, altså, så er det min skyld. Vi er nødt til at advare folk, vi er nødt til at få folk til at forstå, at de er nødt til at have Jesus i sit liv. Ja.
Og særligt de kristne er nødt til, hallo, du er nødt til at have din fokus fuldstændig på Jesus, ikke på alt muligt andet. Alt andet er fuldstændig ligegyldigt. Hvis du ikke finder den stamme der og holder fast i den stamme, så har du intet. Så bliver du smadret, ligesom du siger. Der er Ja, ikke nogen kirkestruktur, der kan redde os. præcis. Og det er måske det der, en af tingene her, at det smadrer også vores kirkestruktur. At vi har måske en idé om, at det er så godt her. Vi har det jo så fint her. Vi samles ud, vi synger nogle salmer, og vi har det jo godt her, eller vi synger nogle lovsange, vi har det en lækker gudstjeneste. Og vi tænker, men vi har det jo det, vi elsker jo Jesus. Ikke? Ja. Vi bliver måske lullet i søvn i en eller anden, vi kigger på alt muligt andet, som giver os tryghed. Jeg hørte nogle tal fra Sverige, og de er så lykkelige, mine svenske venner i Sverige. Jamen, det er aldrig nogen, eller på lang tid siden har det ikke været så mange, som kommer til alle de her koncerter, julekoncerter, som i dette år, altså 24. Mm. Folk strømmer til kirkerne og til julekoncerter, og jeg tænker, jo, det er fint, men det er ikke godt nok, tænker jeg i min ånd. Mm. Fordi hvad er det, de vil have? Er det trygheden i det kendte, trygheden i traditionerne, trygheden i sangene? Og nu siger jeg ikke, at det er dårligt, at vi søger tilbage til sandhederne i Guds ord, det er ikke det, jeg siger. Men nøjes vi ligesom med strukturerne, eller vil finde vi Jesus, og hjælper vi folk at finde Jesus, når de så kommer til kirken? Eller luller vi dem ind i en eller anden ramme, at nu bliver alting godt, for nu er det jo her. Ja. Ja. Yes. Så det er en tsunami. Jeg fik også fået det tidligere, for nogle år siden, mens jeg boede i København. Så jeg i min ånd en tsunami komme, og jeg talte med en anden lovsanger, og hun havde også fået et lignende ord om en tsunami. Ordet i sig selv er jo voldsomt. Altså at se de kæmpe bølger. Her ligner jeg har boet i Snested nu i 4 år. Og her i det første år, der fik jeg en stor bølge. Jeg så en stor bølge komme fra vest. Og der kalder jeg også de folk, som jeg kendte og havde kontakt med, til forbøn og stille sig på muren for Guds folk. Og her i vest stå på muren for Guds folk. Så det er om igen, så altså, det er alvor. Det er en tid af Gud vil vække os til forbøn, gå i forbøn for vores land, gå i forbøn for Danmark, gå i forbøn for det Gud har tænkt at gøre. Det kommer at ske ting, og det er jo turbulent i forvejen i verden i dag. Hvad tænker du? Jamen, jeg tænker, det der med tsunamien, ja, det er et kæmpe stærkt ord. Og det sådan kommer i mine tanker, når jeg hører dig fortælle om det, at vi bliver nødt til at gøre op med, som du siger, hyggekristendom, det overfladiske. Fordi spørgsmålet er, hvor alvorligt tager vi Guds ord i vores tid i dag? Tager vi det virkelig konkret? Tager vi det for fuldt pålydende? Altså, jeg har nogle gange sagt til mig selv, og i vores fællesskab har vi nogle gange haft den her sætning. Bibelen taler meget om tro, og vi taler om, at vi vil gerne, at vi skal tro på Jesus, tro på Gud. Men vi kan måske godt spørge i dag, jamen tror vi selv på det, vi siger, vi tror på? Mm. Er det bare blevet til ord for os? Og som jeg har hørt Carsten snakke om, jamen hvad nu, hvis Jesus virkelig mener det, han sagde? Ja. Ja. Hvis han virkelig bogstaveligt mener det, hvordan forholder jeg mig så? Og hvad, hvad, hvad bliver det for en virkelighed, der afslører i mit liv af de ord?
altså, det ligger let til højre benet for os, at vi sådan, ja, okay, det skal vi ikke lige tage så højtideligt og sådan. Det, øh, ja, mon Gud nu har sagt, ikke? Altså, det bliver bare mindre om, jeg og Carsten sidder og læser en bog, en svensk bog om en drøm. Han beskriver en drøm om en ny Jesusbevægelse. Og i den bog beskriver han han har studeret en vækkelse i Indien, som pågår lige nu, eller ja, for måske 10 år siden. Så den er ret ny. I den her vækkelse, det som er så signifikant for den her vækkelse, som sker, det er, at de gør lige det, du beskriver. Hvad nu hvis han mente det, han sagde? Altså, de tager Jesus på alvor. De tager Jesus på ordet og Ja, gør det, Jesus beder os om at gøre. De lægger hænderne på det syge. De gør alle de der små ting, eller små ting, forstår man rigtigt. Men ja, alle, præcis, de diskuterer ikke en masse strukturer, og hvem er hvem, og hvem har titel der og titel dit. Men de gør faktisk kun det, Jesus beder dem at gøre. Og det de oplever, de er stadigvæk bange, og de stadigvæk kæmper med alt det, vi også kæmper med, for de har jo meget mere modstand, end hvad vi står med. Men de oplever en sådan fremvækst af en Jesusbevægelse omkring dem, og de ved ikke engang, hvem som er deres ledere, ligesom bare 3 led bagud, fordi menigheden vokser så voldsomt, fordi Jesus, hvad nu hvis han mente det, han sagde, og de tager ham på ordet, og de går bare, de gør det, han siger, at de skal gøre, og det sker, fordi at de adlyder ham bare. ja, ja, Og det bliver bare så inspirerende, ja. at jamen, vi skal tage Jesus på Guds ord, for det er jo Guds ord, ikke bare en eller anden fætter, som har sagt et eller andet smart. Øh, og nogle gange så synes jeg, det er måske det, at kigge på mig selv nu, altså, nogle gange er det måske det, vi behandler Guds ord på, at jamen, det var jo en god idé. Vi står i hvert fald i en kæmpe fare for, at vi bliver for familiære med Gud, øh, i stedet for, at vi har en ægte ærefrygt for ham. Ja. Ikke en frygt, som har med angst og skræk at gøre, men en frygt, som handler om, at vi elsker ham, og vi vil så nødigt gøre ham ked af det, så nødigt såre ham. Vi vil ære ham. Jamen altså, som nu har vi lige undervist her i vores online undervisning, som vi kører, om tungetale, og så har vi bare dukket ned i den her, bliv i Jerusalem, indtil Helligånden kommer over jer. Ja, Bliv i Jerusalem, siger Jesus. Og det er også en side af ærefrygt til Jesus, at faktisk gøre det, han beder os om. Altså, hvis disciplerne var nødt til at føle sig Helligånden, ja, altså, så har vi jo brug for det. Og når Jesus siger det, så mener han jo det. ja, Øhm, vi tænker, at det var bare dengang. Nej, men jeg ved ikke, vi resonerer os ud af en masse ord i Guds ord, som er så klokkeklare, men som vi et eller andet sted i vores samfund, i vores kontekst, det går nok ret godt alligevel. Jeg kan gøre det med på min egen fasong. Jeg kan tilbyde Gud på min egen fasong. Så, vi går videre. Øhm, så fik jeg det næste billede, jeg så. Jeg er jo en seer, kan I forstå. Det var så interessant, når du spurgte mig inden for det her samtale. Hvordan foregår det, når du får et Guds ord, spurgte du mig. Og så var jeg nødt til at sætte mig ned. Hvordan sker det egentlig? Men det var et godt spørgsmål, det tror jeg aldrig. Øj, nu forsvandt lyset her. Hallo, sådan. Det var et spørgsmål, ingen har spurgt mig tidligere om, hvordan oplever jeg så at modtage? Og det er netop det her, at jeg sætter mig ned, når jeg kan mærke, at Gud sådan er virkelig on mig. Og her var det jo sådan, at når man sætter ned og skrev, og så sidder jeg med min pen og mit papir, og så sidder jeg og lytter til Gud. Og mens jeg hører et ord, så får jeg, eller omvendt, hvis jeg ser et syn, og så får jeg nogle ord, og nogle gange sker det parallelt, og nogle gange får jeg kun billedet. Ja, så det er mange billeder, mange visuelle ting, jeg ser. Og det her er det så endnu et i det her turbulente tider tema. Fordi det skete så lige efter det der, hvor jeg så øh, folk holde sig fast i den her stamme og benene op i luften. Så jeg en anden gruppe mennesker, hvor de hvordan folk desperat hiver i hvert et græsstrå, men alt knækker. Altså den her storm, den her turbulente tid, den her tyfon, ramte jo alle og enhver. Men
folk, som ikke holdt i stammen, altså Jesus, de holdt i græsset, og det knækkede bare, og de fløj afsted. Ja. Og det er jo voldsomt. Ja. Og vi har sådan brug for at forkynde om Guds ord, forkynde om Jesus, at Jesus lever, at Jesus findes. Vi lever ikke i en kristen, i et kristent land, hvor folk har hørt, hvem Jesus er. Det er så mange, som ikke ved, hvem Jesus er engang, ved, hvad det handler om. Vi tror et eller andet sted, for jeg har jo vokset op i en kristen miljø, jamen alle ved vel, hvad vi snakker om. Nej, folk ved ikke, hvad det her er for noget. Hvem er Jesus? Hvem er det, vi taler om? Hvem er det, vi synger om? Hvem er det, vi har jule? Er det engang, jeg ved engang om, at det er hvorfor vi har jul, hvorfor vi holder jul. Øh, hvad tænker du? Jamen, jeg tænker, at det der med græsset, det bliver for mig netop det, du siger, det der sådan folkelighed, en form for folketro, der ikke har noget virkelig substans i sig. Det, det er sådan noget overfladisk noget, og det viser sig jo, jamen, når stormen kommer, så har det jo ingen værdi, for der er jo ingen modstandskraft. Altså, du kan gribe fat i græsstrå, men de springer som ingenting. Der er ingen styrke i forhold til tyfonen eller stormen. Og for mig bliver det et billede på, jamen, vi kan bygge en masse ting. Altså, vi har været inde på det før, men alt det mennesket skabte, alt det, som vores gamle natur, vores gamle mennesker, vores religiøse tænkning har det okay med, det har ikke værdi, når vi virkelig står ansigt til ansigt med Gud. Så vi er nødt til at forholde os til det, mens vi lever her i tiden. Mm. Ja. Og hvis Guds rige skal få den gennemslagskraft, og hvis vi skal få den vækkelse i vores land, som profeterne taler ud over verden om, det så kom den voldsomme vækkelse, jamen det bliver ikke ud fra græsstrå, det kommer. Der er ikke noget at bygge på, som har værdi, og som kan stå, når tingene virkelig går for sig. Så der er brug for, at vi har fat i stammen, Ja. i den ægte vintræ. Ja. Ja, det er jo to billeder i virkeligheden. Selvom jeg ikke så et vintræ, så er det jo to billeder, der findes i Bibelen. Ja, Ja, vintræet er jo Jesus. Vi skal ja, bygge vores, vi har fået af nåde, har vi fået lov som hedninge, få lov at deltage i det her vintræ, blive indømpet i Jesus, i Jesu navn. Og så den anden modsatte, det her halm og strå, står så mange steder om i Bibelen. Et andet billede, som du siger, at det har intet værdi, det flammer op af ingenting, det har ingen adler metaller i sig, det har ingen styrke, det holder ikke at bygge på. Og det ser vi flere billeder af i Bibelen, og vi ved jo, at det er sådan, det er, at det holder simpelthen ikke. Det forsvinder fra ingenting, og det er bygget på menneskelige værdier, og menneskelige værdisystem holder ikke, når det kommer til mm, Guds rige, for det er bygget i helt andre metaller, helt andre liksom, værdisæt ja, end den menneskelige værdinorm, og det finder vi så ud af, når stormen kommer, ja, altså som holder og ikke holder. Men det er jo så lidt for sent. Så derfor er det liksom, det er nu, vi har chancen. ja, Det er ja, nu, vi har chancen at ransage os selv. Vi har ransage dem, vi har omkring os, advare mennesker, vi har omkring os, at det forbliver en iver, at du må sætte skub i os fra det her lullende hygge-mentalitet, at vi får ikke fordi, det er med kærlighed. Jeg håber, I hører, at det er med både kærlighed fra mit hjerte, men også, at det er den, vi skal jo ikke skræmme folk, bare for at skræmme folk, det er jo med inderlighed. Inderlighed, en længsel at få folk til at forstå. At når folk mærker mit hjerte, når folk mærker vores hjerter, altså at den inderlighed, vi får prøve på at beskrive, at vi er nødt til at kigge indad og kigge opad. Og det handler ikke om at udpege nogen andre, men hjælp om at søge her, simpelthen.
Ja, det er jo det, vi må minde hinanden om, og huske hinanden på, at når Gud taler alvorsord til os, ord, der afslører mit liv, og det, der ikke er på plads i mit liv, så gør Gud det jo for, at jeg ikke skal komme ud af et sidespor, der fører mig væk fra ham. Nemlig. Han gør det jo for, at jeg kan leve i fylden af hans virkelighed. Altså hver eneste gang Gud taler stærkere og dømmende og endda straffende ord til Israel, så er det jo for at få dem tilbage til livet og fællesskabet sammen med ham. Og det er også det, jeg oplever, de her ord. Gud taler det ud af et blødende hjerte. Det gør så ondt i hans hjerte, at vi som folk i Danmark er på vej ud i en blødsødenhed, som gør, at vi ikke kan stå, når stormen kommer. Ja. Jamen altså, jeg har selv smagt på det her med i min egen liv og min egen opdragelse af mine børn, men også af mennesker omkring mig. Jeg har stået som leder i kristne sammenhæng i mange, mange år. Og det er så svært at tilrettevise folk, synes jeg. Det er Mm. ikke nødvendigvis er svært at tilrettevise mine børn, når de vokser op. Men det er som om at acceptere, at børn løber ud på en motorvej, og ikke løbe efter dem. Altså, det er jo for farligt, ikke også? Hvis noget fornuftigt, om det er som mine egne børn eller andres børn, jeg løber efter de der børn, som er på vej ud på en motorvej, for det er vanvittigt. Det er for at beskytte dem, altså. Og det er som at sige, jamen jeg vil ikke være for voldsom. Jeg vil bare, altså, lad dem, det er en privat sag, siger vi så i kristne sammenhænge, men det er en privat sag. De må tro, hvad de vil, fordi at det er jo op til hver, og alle har jo sin, ah, man har en masse forklaringer. Men altså, hvis man forestiller sig et barn, som løber ude på motorvejen, det er da ikke en privat sag. Jamen, jeg har jo ansvar at tage hånd om det barn, om det er mit eget eller nogen andens barn. Jeg er nødt til at, så selvfølgelig stormer jeg efter det barn af ren omsorg, altså menneskelig omsorg. Og vi er bare nødt til, jeg tager mig selv om det, men også os som kristne, vi er nødt til at løbe ud og efter de her børn, som løber ud på motorvejen, som er ved at slå sig selv ihjel. Øh, ja, så det er okay. Næste, der var det så, at jeg så for mit indre Mette Frederiksen, der efterfaldt hendes ansigt til et kronhjort med et stort gevir. Øhm, og ja, det er vores kære statsminister. Og jeg, bare sådan til information, jeg er jo ikke dansk. Jeg stemmer ikke, fordi jeg er ikke dansk. Jeg er ikke dansk statsborger endnu. Jeg har tænkt, og jeg har overvejet alvorligt, og jeg faktisk vil blive statsborger, men jeg har altså ikke stemt på hverken det ene eller andet. Så i mit hoved, og det er også meget opmærksom på, jeg har ikke for eller imod med det. Jeg håber, I hører det. Det her er bare et ord, jeg har fået omkring Mette Frederiksen. Og hun er jo som sagt vores statsminister. Og det her billede var så, at det var hovedet, som blev til den her kronhjort her. Og kronhjorten, hvad vil jeg mene, er et billede af Danmark. Dansk, er det ikke Danmarks nationale dyr eller sådan noget? Kan det passe? Øhm, men som sagt, det som var specielt med det her, var et gevirt, som så ser så flot ud, og så stort lidt ud, siger man på svensk. Det begynder at vokse og bliver som tentakler. Og det ved jeg ikke, man nævnte det i det her profetiske ord, men det var det, jeg så. Og det var voldsomt, og ikke særlig positivt. Hvad tænker du om det her billede? Jamen, jeg tænker altså, en kronhjort, det tror jeg langt de fleste danskere ved, hvad er. For det er et typisk dansk dyr. Jeg ved, det findes i andre dyr også, eller andre lande, skulle jeg sige, men vi kender det i Danmark. Og det er jo et smukt dyr, og samtidig er det, jeg skal lige have strøm på, så min computer ikke går ud her. God idé. Det er vi glade for. Det er et smukt dyr, yndefuldt, men jo også et dyr, der udstråler noget, man kan næsten sige majestætisk over det, noget storslået, noget kraftfuldt med det der kæmpe store gevir, som hvis hjorten er mange år gammel. Så der er jo noget, der er noget for øjet at se på, kan man sige. Øhm,
Men det, som du også har givet udtryk for i forbindelse med det her ord, det er, at du ligesom oplever, at det er blevet fordrejet, det er blevet twistet. Mm. Så det, som var det oprindelige, at Gud ville med Danmark, det prøver den onde at fordreje og tviste, så det faktisk ikke kommer til at tjene det gode formål, som Gud har med det. Øhm, øh, Gud har skabt det her krondyr. Gud har skabt Danmark, og han har et plan med det. Kronhjorten er den, der leder hele flokken, harem, eller hvad man nu vil kalde det. Øhm, og jeg tror, at Gud har tiltænkt Danmark en ledende position ind i Nordens sammenhæng, men sikkert også i forbindelse med Europa. Og når vi lige sidder og snakker om det her, så kommer jeg til at tænke op på, hvorfor var det, Danmark var den første land, der, tror jeg, havde en lov, der frigav porno. Mm. Hvorfor var der så, er der flere andre områder, hvor Gud har, eller hvor Danmark er gået foran, men ikke på det, vi vil sige ud fra en kristen tankegang, på et positivt område? Og jeg tror, det blandt andet handler om, at Gud har en ledende funktion, som han ønsker med Danmark, men det er blevet tvistet, så Satan han vil, vi skal gå foran i det, som passer hans rige, og ikke Guds rige. Og det er det, som er så netop den her fortvistningen, altså tvistens ånd, den er jo meget, altså hvis man går ind og begynder at studere forskellige ånder og forskellige, hvad hedder det, myndigheder, åndelige myndigheder, så er det den her tvistens ånd, hvor det fordrejes, og det er jo det, som er så typisk for Satan, han kan jo ikke skabe noget i sig selv, vel, men han bruger det, vi er, og det Gud har tænkt, og så twister han det, bare en smule, lige det ser så godt ud, men det er bare lige en lille skævhed i det, ikke også? Og det var det, jeg så den her gevir, det blev ligesom forgrenet, og det blev ligesom næsten så det blev liksom ud i nogle tangenter, som slet ikke var meningen. Mm. Og jeg tænkte, jeg har også søgt omkring i Bibelen, hvor det står om, ikke om kronhjort, men om dådyr eller rådyr, så står det jo med det her, som en jord skriger efter vand, så længe sig efter dig, Gud, hvor det er ligesom kronhjortens længsel i Bibels forstand er det jo en renhed, en længsel efter vand, en længsel efter Helligånden, en længsel efter Guds nærvær, en renhed over det dyr, som vi ser flere steder i Bibelen, hvis man begynder at studere det. Så det er et fint billede. Altså det er et yndigt billede og en nærhed til Gud, som vi skal have tilbage, simpelthen, og over Danmark. Og det ikke er der fortvistede, som Satan har tænkt for Danmark, men at det forbliver det, som Gud har tænkt for Danmark. At vi lader ham rense, fjerne os fra den her manipulationen, og det her politiske spil, som vi også ser rigtig meget, at vi får lov at se. Og jeg ønsker sådan, at Danmark forbliver det land, som går foran, som du også snakker om, altså, at vi kan få lov at gå foran og vise vejen på nogle helt andre områder, end at manipulere os til en eller anden position, som så nemt det ser vi jo kun i Danmark, det ser vi i hele Europa og Vestverden, hvor det er meget manipulativ positionering, når man ikke har Jesus med i ekvationen, så bliver det jo den der meget politiske spil. Og jeg fik nemlig en forklaring, imens jeg fik profeteret, og der sagde Helligånden forklaret, Danmark har i generationen lagt i læ, blevet beskyttet fra stormen, fra store problemer. Og jeg ved ikke, jeg har ikke evidens for det her, jeg bare siger, hvad jeg oplevede, jeg fik. Det har skabt en hyggementalitet, at ikke tage tingene så alvorligt. Oplevede, hvordan Herren sagde, jeg vil nu have hendes opmærksomhed, jeg vil indhøste en stor flok. Nu er det slut med at lege lillebror og leve i en boble, et liv, som er nemt at overblikke. Hvad tænker du? Du er jo rådansk. Jeg ved ikke, hvad så kalde for. Jeg er jo som indflytter dansk. Du har jo været med lidt længere end mig. Ja,
Nå, men altså, jeg kan godt følge det, du skriver der, eller det, du siger der. Altså, øhm, jeg er vokset op i efterkrigstiden, ikke? Og jeg har jo hørt mange sige, at Gud har velsignet Danmark, fordi vi tog os kærligt af jøderne under 2. verdenskrig. Men vi glemmer måske, at dem, der hjalp jøderne, de gjorde det med livet som indsats. Ja. Øh, det kostede, og der var mennesker, der mistede livet, fordi de hjalp jøderne. Øh, og det bliver der ikke snakket så meget om. Der bliver snakket om det der, jamen det var bare fantastisk, at vi hjalp jøderne, og det var det. Det mener jeg stadigvæk. Men i det her, der er noget, der koster en pris, og det har vi som danskere ikke i efterkrigsårene, det har vi faktisk ikke vist, at vi har gjort os værdige til. Det er blevet noget overfladisk noget. Og lidt stof for retfærdigheden. Nej, nemlig, vi vil ikke, som folk, så vil vi ikke stå på retfærdigheden for eksempel og kæmpe for at beskytte det ufødte barn, bare for at tage et eksempel. Der er en overfladiskhed, der er en fordrejning stadigvæk, der spiller med her. Øhm, Ja, det er jo hygge. Altså, nu har jeg jo som sagt blevet så dansk, for jeg har boet her i 30 år næsten. Her til sommer har det 30 år, jeg har boet i Danmark. Men jeg snakker jo svensk og så videre, men jeg kan jo se det måske lidt med andre øjne end danskere, selvom Sverige. Men det finns en større hyggementalitet i forhold til Sverige og Skandinavien, end Norge og svenskerne er. Altså i Danmark, det er lidt mere, det går nok. Skal nok gå alt sammen. Hvor det er meget mere, ikke fordi at folk ikke er flittige i Danmark, det er slet ikke sådan, men bare kig på arbejdstiderne. Her er det 37 timer, og man kan ikke arbejde mere. I Danmark, Sverige er det jo 40 timer. Og det synes man jo er flot, ikke også? Og vi snakker om, at vi vil ikke arbejde engang 37. Så det findes ikke fordi, at vi skal ændre det. Jeg synes, det er skønt, at vi ikke behøver arbejde mere. Men det findes en hygge ting i danskerne, som også er smuk, men ja. vi har mistet lidt af den der stålsathed, som vikingerne de havde. Ja. Øh, og vikingerhistorien viser jo også, at Gud havde planer om at bruge Danmark til noget. Altså, de var jo med til at øh, komme rundt og i store dele af Norden, og også det europæiske område, var vikingerne rundt om. Så der ligger et DNA der, som vi som folk har ligesom forsømt, og især som kristne har vi ikke taget den DNA op, at Gud vil kalde os, eller han har kaldt os til at gå foran, til at bryde ny jord, og til at betale prisen for det. Men det tænker min familie er en baptistfamilie. Jeg er, hvad kan det være, fjerde generation baptist. Og hvad bliver det så, tip-oldefar startede en menighed da min familie kom fra. Og de betalte jo prisen, virkelig. Er du tosset? Altså, de blev jagtet af præsterne i Sverige. Altså, for det var jo bestemt, at det skulle ikke, de skulle tvangsdøbes, og så videre, og så videre. De stod op for en sag, og nu ved jeg, nu er det så endelig, når du laver den ind i Sverige-historien, eller sådan noget, af 500 års jubilæum efter Gustav Vasa, har de lavet en serie, og der blandt andet, der fortæller de så, at baptisterne i Sverige var de første demokratiske bevægelse i Sverige, hvor også kvinderne fik rigtig meget plads, og som faktisk var forbilledet for, hvordan Sverige så skulle styres. At jeg beskriver bare den der kampgejst, den der, som ligger i mit blod, hvor det kommer ikke af sig selv. Det koster, hvor du har overheden imod dig. Og jeg ved ikke rigtig, hvordan endte han i Danmark, den der kampgejst, at stå op for og ture og skille sig ud. Øhm, Altså, vi savner det, synes jeg, i Danmark generelt sådan. Øh, vi ved, den var der blandt frihedskæmperne under 2. verdenskrig. Der var kampgejsten, men jeg synes, vi savner den i kristenheden som helhed i Danmark. Vi tilpasser os, og vi må endelig ikke sige noget, som kan støde folk, når de kommer til vores gudstjenester og så videre. Men
Det stemmer ikke helt med den måde, som Jesus nogle gange forkyndte. Han var ikke Det var jo ret firkantet. bange for at sige det lige ud. Nej. Så der har vi noget at arbejde med. Ja. Jeg bare taler for mig selv. Altså, jeg vil så gerne, at alle skal kunne lide det. Men det duer jo ikke, fordi så siger jo Gud, at I skal forvente samme forfølgelse, som jeg blev forfulgt. Altså, ellers kan vi ikke villige at betale prisen. Og de første disciplerne ved vi, at de ville ikke engang blive korsfæstet. Lige så let som Jesus blev korsfæstet. De ville helst bare blive korsfæstet på hovedet, eller på nogen anden måde. Det skulle være, fordi at det skulle ikke hedde sig, at de ikke kunne betale prisen. Fordi at de vidste bare, at det Jesus sagde, det var sandt. Og som sagt, det er voldsomt, hvis jeg skal overføre det til mig selv. Øh, hvor vi helst vil ikke, alle skal kunne lide, og taler for mig selv nu, jeg vil hellere, at alle skal kunne lide, hvad jeg siger og gør. Men det er jo forstået nu her, det er jeg jo nødt til at sige. Jeg er jo nødt til at sige, det Gud beder mig om. Så det er en pris. Det er en pris. Ja, jeg fortsætter det ord, jeg fik her. Og det var jo, jeg kan ligesom kunne høre i min ånd her, når Gud begynder at forklare for Danmark. Herren, kan I ikke overblikke? I kommer aldrig kunne finde min begyndelse og mit slut. I kommer aldrig at få greb af mig, mine planer og tanker. Jeg, Herren, er uovervindelig, uendelig. Og det er som en modsats til det her, at man har overblikket, det er nemt at overblikke. Man har et liv, som ikke gør, vi gør ikke livet for besværligt her i Danmark, men og jeg kom i tanke om Esajas 45, jeg vil læse det her. Det er så nær så sad og begyndte at overveje det her ord. Esajas 45:5. Det findes ingen anden Gud end mig. Jeg giver dig magt, skønt du ikke kender mig. Så hele verden fra øst til vest skal indse, at det ikke findes nogen anden Gud end mig. Jeg er den eneste sande Gud. Jeg sender lys, jeg skaber mørke. Jeg velsigner, og jeg straffer. Det kommer alt sammen fra mig. Jeg åbner himlens sluser og lader min godhed regn strømme ned fra skyerne. Jorden skal opsuge dem, så frelsen spiger frem, og retfærdigheden gror. Ved det menneske, der går oprør imod sin skaber. Det er jo kun som en lerkrukke blandt andre lerkrukker. Siger lært måske til pottemageren. Hvad er det, du laver? Eller du har ingen hænder. Det her er jo så hverdagsdansk, jeg har fundet frem. Den er måske endnu mere skarp i den danske aktualiserede. Men den der, ja, hvad tænker du? Jamen altså, det går jo, det som Gud siger her, han går jo op imod intellektualismen i vores land. Altså, vi kan ikke putte Gud ind i et kassesystem. Vi kan ikke gennemskue ham, vi kan ikke overskue ham, vi kan ikke forudsige ham. For Gud er Gud, og han gør, som han vil. Ja. Altså, intellektualismen vil jo ikke vælge troens vej. Vi vil have styr på det, vi vil kunne regne den ud med vores intellekt, men det kan vi ikke. Det var mindre om, når du siger det, både det, jeg fik i går sådan generelt over mit eget liv, men også over Danmark og Skandinavien. Bare, hvad kan det være, det i starten af december, der sad jeg bare på sengekanten en morgen, og så jeg 2 træer. Så sagde Gud, vælg livets træ. Jeg vidste, at det ene træ var kundskabens træ, det andet var livets træ. Og jeg ligesom havde sådan, Gud, du kender mig, renser i mit hjerte. Er det et problem? Altså, men det er det jo. Vi er så, også for en sådan som mig. Jeg håber ikke, at jeg synes, jeg er så dygtig. Det er ikke det, der handler om. Men jeg har jo søgt Gud hele mit liv, altså. Og jeg ønsker at leve tæt på Gud. Så siger Gud, det er alligevel til mig, også til mig. Vælg livets træ. Vælg ikke kundskabens træ. Og jeg fik jo en proces her af rensagelse og det er som du siger, det intellektuelle af kundskab. Vi lægger kundskab på kundskab på kundskab. Og det lister sig ind alle vegne, altså igennem alle sprækker i vores tankemåde at tænke på i vores samfund. Det er den her det intellektuelle væsen, som er over Skandinavien, det er jo det her, som du nævner her. At vi tror, vi har sådan styr på det. Jeg tror, at vi kan regne det hele ud. Og Gud kan vi slet ikke regne ud. Og vi vil så gerne regne ham ud. Og hvis vi ikke kan regne ham ud, så er han bare forkert.
Altså det er som en eller anden ulogisk logik i vores samfund. Vi kan ikke, jamen det kan vi ikke regne ud, jamen så findes han ikke. Jamen jo, men vi kan ikke forstå det. Og vi er nødt til bare, Gud forbarme dig over os, altså fordi vi er nødt til at have livets træ, og ikke kundskabens træ. Vi kan ikke tåle det. Vi kan ikke tåle at spise af frugten. Det kunne Eva og Adam ikke, vi kan heller ikke. Hvorfor er det, vi tror, at vi kan tåle det, når Adam og Eva ikke kunne tåle at spise af den frugt? Um, Og en del af det hænger jo sammen med også, altså, det er jo en del af kernen i intellektualismen. Jeg vil selv have ære. ja. Og den trænger også ind i kristenheden. Vi vil have ære af hinanden, og vi vil ses. Vi vil gerne, at andre ser det, jeg kan, det, jeg duer til, og det, jeg gør. Men det er faktisk intellektualismen. Altså, vi sætter os selv i centrum, og det ender med, at vi, uden at vi selv ved det, så tilbeder vi os selv. Ja, og vi måler hinanden hele tiden. Ja. Og vi tør ikke, altså, der må tage initiativ af egen kraft, altså af Guds kraft. Hvis Gud beder mig om at gøre det, så gør jeg det. Nej, jeg gør det først, hvis den og den synes, jeg skal gøre det. Eller hvis den og den beder mig om at gøre det, så gør jeg det. Men ikke om Gud beder mig om at gøre det. Og det er jo, vi lammer hinanden. Vi har lammet hinanden, og Satan synes, det er perfekt. For vi gør ikke en skid. Undskyld mig, men det gør vi altså ikke. Vi sidder bare og venter på, at nogen anden skal gøre det, eller at en eller anden leder skal sige, at vi skal gøre det, og så gør vi det, for så passer det ind i vores gruppe, at vi sammenligner os med hinanden. I stedet for at gøre, hvad siger Gud, at jeg skal gøre? Hvad beder Gud mig om at gøre? Både i Guds ord, bare kig i Bibelen, hvad beder Gud også om at gøre? Og vores rejse sammen med Helligånden, når vi søger Gud, hvad beder Gud mig personligt om at gøre? Og så at jeg gør det, og fokuserer på at gøre det, og ikke gøre det, Christian skal gøre. Men at jeg holder fast i det, jeg skal gøre. Og prøver på at være virkelig en god forpagter, hvad siger man, som virkelig tager min opgave alvorligt. En god forvalter. Valter, ja. Nemlig. Yes. Jeg, Herren, ryster landet. Misær. Altså, bare få sådan et ord. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige om det. Det er jo voldsomt. Jeg gør alting nyt. Gør jeg klar til min invasion. Det er også voldsomt. Og så hørte jeg, living let die. Jeg sender en storm over Danmark. Altså, her er det bare på hinanden. Voldsomme ord på hinanden. Misær. Altså, Ja, jeg ved ikke, hvad det skal ske, og jeg ved ikke, hvad som kommer at ske, men det er ikke voldsomt. Kan du ikke lige prøve at sætte lidt mere ord på, hvad det betyder, det der misære? Det er jeg lige usikker på, hvad... Altså, på svensk så er det jo et almindeligt ord. Jeg ved ikke, om det er så almindeligt på dansk. Misær. Misær er jo håbløst. Altså, det er øh, elendighed. Elendighed. Det har meget også med en fysisk elendighed. Øh, men det kan også være jamen, åndelig elendighed. Men, Øh, er, er det en anden udtryk for det, vi vil kalde miserabel? ja, Okay. miserabel. Jeg troede bare, at jeg talte dansk. Det kan jeg så ikke. Misær. Jeg synes, det lød meget dansk. Jeg har bare for dansk et svensk ord. Det må du undskylde. Det er helt okay. Ja, living let die er engelsk. Det er ikke dansk eller svensk. Living let die er altså lev og lad dig dø. Ja. Lev og lad dig dø. Det er jo kernen i evangeliet. Kernen i evangeliet. Lev og lad dig dø. Ja, så det er sagt. Vi er købt med Jesu blod, vi er renset og så videre, og samtidig siger Jesus, vi er korsfæstet med ham. Ja. Og tilbage til avnerne og kernerne, ikke også? Altså det skal pustes væk, det der, som ikke er til noget, det skal bare dø væk. Det skal fjernes, og så skal vi finde kernen, livet. Og det skal vi så lægge ned i jorden, for det skal dø, for det så skal spire. Eller det skal give til næste høst, så det kan blive en rig høst. Næste omgang, næste år, så samlede bonden den sammen. Alle de her hvedekorn. Noget fik jo selvfølgelig familien, så de skulle spise det, og så blev det samlet rigeligt, så man kunne komme til næste høst,
et nyt forår, så vi kan få lov at se en ny høst, som så giver 30, 60 og 100-fold. Hvad jeg længes efter at få se det der 30, 60 og 100-fold. Guds ord må sås ud og give stor vækst, stor frugt, høst. Og samtidig så har jeg også den her, vi kan mærke nu, når vi sidder og snakker her om det, at den her bøn, Helligånd, giv mig åndelige øjne og se med, så jeg kan se, hvad der er din storm i Danmark. Ikke hvad der er almindelig menneskeskabt, men hvad er din storm? For det er dig, der siger, at jeg sender storm over Danmark. Hvad er den? Giv mig øjne og se med, så jeg kan se det, ørerne og høre med, så jeg kan høre det. Ja. Altså min egen rejse, må jeg være ærlig, så er det hele den her struktur, som jeg kæmper med, som jeg synes er den indre storm af mit indre liv. Altså, det jeg mente var det rigtige, det jeg troede, det jeg har bygget på, det jeg har bygget og hjulpet til at plante menighed og plante strukturer. Ikke, jeg har ikke ønsket at plante strukturer, men hvor jeg om igen bare, bliver helt udmattet af alt det, som ikke bliver til liv, men som bare bliver til, ja, hvad vi nu så kalde det for menneskelige foreninger, hvor er livet hen, hvis man skralder det hele væk. Jeg havde sådan en periode i slutningen af den tid, jeg boede i København, hvor jeg bare sådan, hvis jeg skralder det hele væk. Jeg så bare både de kirker, jeg kendte i København, men også de kirker, jeg kendte i Sverige på det tidspunkt, og de så forskellige ud, men det ene var, altså de kirker, jeg kendte i Sverige, men de var en helt anden stil. Det var meget mere fin korsang, og det skal være ordentligt, og det skal være lyse lokaler, og det skal være pænt og rent og sådan noget. Og de kirker, jeg mere kendte i Danmark, det var så lidt mere relevante, coole kirker med en masse røg og lysshow og en masse sådan nogle ting. Men hvis man piller alt det der menneskelige væk, hvad var det så tilbage? Og det var det, som bare sad med. Hvis det var bare en, som sang med en ustemt guitar, var Guds ånd der alligevel, eller hvad var tilbage, når alt pænt, alt menneskeskabt var ånden der, eller var den ikke der? Og det var sådan en, og det har været nærmest som en storm i mit liv. Altså, hvad er Gud i det her, og hvad er menneskeskabt? Hvad er at finde fællesskaber, hvor det ikke handler om position og struktur, og hvem gør hvad, og hvem siger hvad, og hvem med hvilken forskellige kasketter, men hvor det bare får lov at være det her spirende liv af Guds nærvær. Hvor er livet? Jeg vil bare have mere Helligånd, jeg vil bare have mere af det der. Det er den, jeg ikke kan leve uden. Men jeg ved ikke, om det er i hvert fald min rejse. Og jeg ved ikke, jeg skal ikke sige, at det er den, som er den storm, som er. Det er bare, jeg er meget ærlig om min egen rejse her. Jamen Gud er meget konkret ind i det her. Og nu fortæller du din rejse. Altså, jeg har oplevet her i efteråret, at Gud talte til mig gennem drøm. Og nu formulerer jeg det bare sådan, det som er selve budskabet i drømmen. Og det jeg oplevede, Gud sagde, Christian, den måde du leder i jeres fællesskab, hvis du fortsætter på den måde, så render du panden imod en mur. Der er ingen vej fremad på den måde. Du er nødt til at stoppe op og spørge mig, hvad er det for en strategi, jeg ønsker, du skal følge. Så Gud griber ind, Gud taler til os, og han vil noget. Han er ikke ude på at slå os, men han er ude på at retlede os og vejlede os. Og igen det, du beskriver, altså, at vi er nødt til at blive så afhængige af Gud, at vi ikke bare kører ud på en eller anden tangent, at vi ikke bare sætter noget i havn, ligesom et skib i vandet, og så bare begynder vi at sejle. Nej, men at vi ligesom i hele processen, at vi faktisk ikke, vi tror, at vi ved, hvordan tingene skal køre, for det har vi jo gjort i mange år nu, faktisk, ikke også? Og ikke tro det. Og det er vel det, som er det farlige med os mennesker. Vi går på ligesom autopilot så hurtigt. Vi går så hurtigt på autopilot, hvor jamen det her synes vi, at vi genkender. Nej, det er noget helt nyt, jeg vil jo gøre.
Og I er nødt til at ligesom hele tiden kigge på mig. Hele tiden have tjek på den her, liksom, hvor er, jeg tænker på den her, hvis man nu står med en kompas, hvor er nålen hen? Er nålen på den rigtige sted hele tiden? Den vibrerer liksom hele tiden. Er den rykket lidt? Nej, vi skal have øje på kompassen hele tiden. Ikke på alt muligt andet, men på kompassen. Ikke på kortet dengang, men på kompasset. Vi vil så gerne kigge på noget andet. øhm, Ja. og det er det, som er så afgørende. Men vi falder så hurtigt ind i, vi har da ret godt styr på det nu, hva'? Altså, Ja, ja det er en faldgruppe for enhver menighed og for enhver menneske. og vi elsker vaner, ikke også? Vi elsker vaner, og det gør det så meget nemmere. Så gør vi bare en dag mere og en dag mere. Vi gør vi bare sådan her fra nu af. Men altså pionerfolk, altså nu er jeg jo en pionertype, så det er jo ikke som, jeg er jo været det hele mit liv nærmest, ikke også? Men vi elsker vaner, opretholder vaner, og de fleste vil jo ikke, det er tosset at være en pioner og bryde ny mark. De fleste vil jo bare opretholde, altså det koster simpelthen for meget, og det koster også for mig, en type som mig, koster det for meget at bryde ny mark om igen. Men i processen oplever man Guds omsorg og Guds mirakler, som er jo så fascinerende og fantastiske, men også dyrkøbte. Det er også dyrkøbt. Det kommer ikke af sig selv. Men jeg falder også i den gruppe, om igen. Nu har jeg vel ret godt styr på det. Men det har jeg ikke. Det har jeg ikke. Ja. Yes, vi går videre. Og så jeg Kasper Christensen for mit indre øje. Og jeg har, som jeg læser det bare, det som jeg oplevede i den her profetiske ord her. Jeg har rejst stemmer i landet, som hører, hvad ånden siger. Og så sagde Gud, jeg ryster landet, samtidig så jeg porcelænskopper flyve i luften. Det er nogle forskellige ting her i det her ord her. Og jeg tænker, jeg synes faktisk første gang, jeg hørte om, at Kasper Christensen blev frelst, jeg synes, det var super fedt. Men samtidig så hørte jeg mange stemmer, og så tænkte jeg, kan det virkelig passe? Han kan da ikke blive kristen. Og så tænker jeg jo så på Paulus og hans rejse, hvordan de kristne tænkte, Paulus, han om alle, han kan da ikke blive kristen. Og jeg siger ikke, at Kasper Christensen er en Paulus, så der er slet ikke en sammenligning på den måde, for det har jeg slet ikke nogen belæg for at sige, det ved jeg faktisk slet ikke. Men jeg synes, det er fantastisk at se en person, som vi så kendt i Danmark, siger ja til Jesus, og udtaler sig om og igen omkring, at han tror på Jesus, han har oplevet Jesus, og han er også nu blevet døbt til at tilhøre Jesus. Så han mener nok, det er noget om snakken, han mener det. Og jeg synes, det er så inspirerende. Og nej, han udtrykker sig ikke, som vi er vant til, at han oplever ikke Jesus, som vi synes, han skal opleve Jesus, osv. osv. Det rykker lidt, det gynger lidt i båden, af hvad vi mener måske, at vi oplever Jesus. Hvordan man skal tro på Jesus, hvordan det skal se ud at tro på Jesus, hvis vi kigger på en sådan som ham. Hvad tænker du? Jamen, jeg sidder og tænker på, du og jeg, vi sidder her og, som nogen, der har været i kristne sammenhæng hele vores liv. Vi har jo lært, sådan Ja, lært, det er sådan her, vi skal udtrykke os, det er sådan her, vi skal opføre os. Jeg synes, det er så forfriskende, at Gud møder et menneske, som kommer fra en helt anden baggrund. ja, Og jeg tror, at Gud fryder sig over, at han udtrykker sig anderledes, end vi andre gør. Fordi jeg tror, at han rammer nogle mennesker, han taler til nogle mennesker. Og så er det, jamen den kære mand, han skal da også have lov til at bruge tid på at vokse. præcis. Han vokser jo løbende, og han får større og større indsigt, og det kommer til at præge hans liv. Vi skal huske, det var i hans ånd, han blev født på ny. Hans sjæl blev ikke født på ny. Det er en proces. Lad jeres sind blive forvandlet, taler Paulus om. Og det er han i gang med. Og det tager jeg hatten af for. Jeg er dybt imponeret. Jeg er dybt imponeret. Og du har fuldstændig ret. Og vi giver folk plads. Giv nu folk plads. Og jeg tænker, at det er bare starten af mange
mange, som kommer at opleve Jesus på nogle måder, som vi slet ikke synes, det er det rigtige. For Guds ånd, som sagt, man bliver frelst i Guds ånd, i ånden bliver frelst. Som du siger, vi er nødt til at lade sindes fornyelse, og lad os nu passe på, at ikke presse dem ind i den fornyelse, vi synes, de skal fornyes ind i den meget stive idé om, var ligesom her skal du være, men at vi giver folk plads til at modne og vokse med ånden. Og det, jeg synes det er så fascinerende, fordi når jeg gik på mine uddannelser var det så i starten af 90'erne, bibelundervisning og bibelskoler, jeg har gået på, så var det jo meget sådan omkring, at sådan og sådan skal det gå til. Når du taler med en ikke-kristen, så skal du, eller en gang før du beder for en ikke-kristen, så skal de høre alt om Jesus først, og så kan de sige ja til Jesus, og så kan du bede for vedkommende, om du så står ude på en eller en gade og står og snakker med mennesker. Altså det var meget rigidt, hvordan det skulle foregå, ikke også? Og så har jeg så mødt og ledt mange mennesker til tro, og taget de første skridt med dem igennem mit liv her i Danmark. Og det, som man bare fascineres om og om igen, er, at jeg tager rejser med dem lidt, og så ses vi efter 2 uger, så kommer de til mig og siger, og jeg har ikke sagt, du må ikke det, og du må ikke det, og du må ikke det. Jeg har ikke sagt det, jeg bare fascineret og prist Gud over, at de er blevet frelst. Og så kommer de forskellige eksempler, nogle forskellige personer, så er der nogen, der siger, jeg har det så dårligt med, at jeg bander så meget, jeg er nødt til at stoppe med det. Og jeg har ikke sagt, at han vedkommende ikke må bande. Jeg har ikke nævnt det. Og de kan man mærke i sin ånd, det føles så forkert, jeg er nødt til at stoppe med det. Det synes jeg lyder som en god idé, siger jeg så. Og så snakker vi lidt om den anden kvinde, sagde, jeg bare har det så skidt med, at jeg ryger. Jeg er nødt til, jeg føler, at jeg er nødt til at gå trappen ned eller noget. Det synes jeg er en god idé. Og du ved, masser af sådan nogle eksempler. Og det er Helligånden, som er begyndt at pege på et eller andet på et område i deres liv. Og jeg støtter dem bare i deres rejse, i stedet for at være den der. Og så skal du gøre sådan, og så skal du gøre sådan, og sådan skal du gøre sådan. Så vi så nemt kommer til at være sådan nogle moraliske politier, som synes en masse ting om mennesker. Nu siger jeg ikke, vi skal ikke fortælle, selvfølgelig skal vi forkynde Guds ord, og være frimodige at forkynde Guds ord, men lad folk dog få en chance, og lad blive ledt af Helligånden i deres liv. Han er den bedste til at vise vejen, hvordan de skal, så er det vigtigt at tage fat i først. Herligt. Yes, i næste billede der med porcelænskopper flyver i luften. Altså, det er jo helt vildt. Jeg sad og ligesom smagte lidt på det her med, at jeg så, hvordan porcelænskopper flyver op i luften. For jeg ryster landet. Endnu et billede, som er meget voldsomt. Altså, de her fine kopper, det er velordnet. Man sidder der rundt et findækket bord, og man skal drikke sin fine kaffe. Og så flyver de bare, og jeg kan nærmest høre lyden af de her kopper, der flyver i luften. Og hvordan, jamen det ved vi jo, når de lander, så ved vi jo godt, at de er ikke hele, når de lander igen. Altså det er voldsomt. Og hvad tænker du? Jeg tænker, det er Guds lidt humoristiske måde at sige på, pas nu på, at I ikke har for høje tanker om jer selv. Ja. Pas nu på, at I ikke er det fine borgerskab. Og nu tænker jeg ikke politisk, men nu tænker jeg rent religiøst, at vi ikke er det fine borgerskab, fordi det kan Gud ikke bruge til noget. Der, hvor vi tager os selv højtideligt. Og når Gud lader det flyve gennem luften, og det falder ned og bliver slået i stykker, så fortæller han jo, at det duer ikke. Det holder ikke. Det bærer ikke frugt. Der er ikke fremgang i det. Der er ikke liv i det. Og han siger faktisk, jeg er nødt til at smadre det. Ja. Ja, og det bliver bare konsekvensen af det. Altså det klirer bare alle vegne, og det flyver alle vegne, og det er ikke smukt bagefter. Nej. Alt det smukke, det er væk, ligesom. Så vi er det menneskeskabte, det fine, det holder ikke. Ja, så vi hører jo en advarsel, en ret, vågn nu op, Guds folk, vågn nu op, Danmark. Det er jo en advarsel. Du er nødt til at tage fat i det her, du er nødt til at ransage dig selv. Og jeg får det her næste ord i profetiske ord var, bed ikke imod dette. Dette er for jeres skyld.
sådan at vedkorn kan renses og tages avnerne væk fra vinden. Altså, vi ligesom kan være sådan, Jesu navn, så står vi mod alt svært. Ikke også? Og jeg hørte, jeg ved ikke, hvor mange ord om, at vi skal bare afbryde alt, som er svært, alt, som er hårdt. Det skal vi bare sige, afmontere, ligesom. Renounce, plejer man at sige på dansk, eller engelsk, men jeg ved ikke, hvad det bedste ord på dansk er. Altså, at man ligesom nærmest, som Guds folk siger, alt, som går imod os, som ikke er dejligt, jamen, det er ikke fra Gud. Og det har vi jo mødt. Jeg har mødt det mange steder, at alt som er, jeg mener, Karsten ligger nu og har været syg i 5 år, ikke også? Og mange mennesker har bedt, og jeg tror ikke, at Gud sender sygdom på den måde, men Gud tillader den her periode i vores liv af meget smerte og svære ting ske. Og jeg kan jo se, at Gud gør noget igennem det i vores liv. Han bruger selv de værste perioder i vores liv til noget fantastisk. Fordi at han tænker evigt. Han tænker en evighedsperspektiv. Han tænker ikke bare nogle 70 år i vores liv, og så det er overstået. Vi tænker så ofte i vores danskhed, selvom vi ved, at vi lever evigt som kristne, så tænker vi alligevel de 70 år, fordi vores samfund i Skandinavien er så påvirket af den tankegang, at det er kun nu og her, at man er ateist i virkeligheden. Danskheden resonerer ateistisk, at det er nu og her, alt skal ske. Og hvis det går jo imod lidt, jamen så er det ikke fra Gud. Gud velsigner kun. Altså, vi har det kun hyggeligt hele tiden. Vi har det rart, vi har penge, vi har helse, vi er smukke, vi er dejlige hele tiden. Ellers er det ikke fra Gud, for Gud giver kun sådan nogle ting. Og det er simpelthen ikke biblisk. Og derfor er jeg bare nødt til at markere det ret tydeligt her. For det er simpelthen ikke biblisk at sige, men at Jesus selv, skal vi så sige, men så skulle Jesus ikke have dødt på et kors og blev vi pint. Fordi Gud vil kun godhed. Hvad tænker du? Jamen, jeg tænker lige, jeg vil gå tilbage til den sætning der, at jeg har en rest af stemmer i landet. Det ligger implicit i det, du siger her også. For når der er en rest, så betyder det, det er ikke flertallet. Det er ikke flertallet, der har ret. Vi skal ikke følge strømmen, men vi skal have mod til at stå på Guds ord og sandhed, selvom vi er de få. Og når der står en rest, så tror jeg ikke, det kun handler om, at Guds folk er som en lille rest i den danske befolkning. Nej, jeg tror, det er en lille rest inden for det, vi kunne kalde kirken generelt. Så det vil sige, det er faktisk en lille bitte flok. Og det er ikke fordi, vi skal være eksklusive, men når Gud taler om den rest, og det gør han jo også især i Gamle Testamentet også, så er det fordi, at jamen, det er ikke alle, der jeg ved ikke, hvordan jeg skal udtrykke det, har modet, har trosmodet, har viljen til at virkelig handle på det, Gud siger, og tage Guds ord for dets fulde pålydende. Fordi vi bliver lullet i søvn, og det gør, at vi ikke tør at stå på det, som Gud taler til os. Ja.